Hey guys, og velkommen til den her vlog. I dag der er det mandag den 29. april, og det her det bliver simpelthen en uge i mit liv. Hvilket vil sige, at jeg kommer til at vlogge hver dag i den her uge, og det bliver en mega fed uge, fordi at det bliver 20 grader og sol, og jeg skal sådan en masse sjove, hyggelige ting. Så nu tænker jeg egentlig bare, at jeg vil filme hele min uge, og ikke bare sådan en eller to dage. Det er mandag, jeg har virkelig haft en vild weekend, føler jeg. Ej. Weekenden har bare været fyldt med blandt selv slik, fast food, alkohol og tømmermænd. Så jeg føler virkelig sådan... Så jeg har bare sindssygt meget allergi. Jeg lige tager en pille. Så jeg føler virkelig, at jeg skal lige sådan resettes. Sådan nu er det mandag, en ny uge starter, og back on track. Min lejlighed, den sejler også. Jeg føler sådan, der ligger ting overalt. Og sådan, jeg skal virkelig også lige have ruttet op, og jeg skal have sendt nogle pakker, og jeg skal alt muligt. I morgen kommer vores rengøringsdame. Det trænger også virkelig meget til. Så lyder det bare som om, der er mega ulækkert. Der var ikke mega ulækkert. Det er bare sådan, nogle gange skal der bare lige en deep cleaning-agtig. Jeg hader, når ens æg flikker. Jeg er lige gang med at koge et æg, og det skal have 7 minutter. Og så tænker jeg også lige, at jeg rester sådan en her rugbrødsbolle. Og det er mandag i dag, og jeg har ingen planer i kalenderen, så jeg føler virkelig, at jeg kan nå at være meget produktiv. Det er lige ud af en hoppetur, det her. Så jeg vil rigtig gerne nå en masse praktiske ting. Og så er jeg stadig i gang med min summer shred challenge, så jeg kommer også til at skulle i fitness her 5 ud af 7 dage i den her uge i hvert fald. Men det bliver da hyggeligt, det her. Især en hel uge i mit liv. En god uge, for det bliver godt værd. Så nu vil jeg lige vente på, at min mormad den er færdig, og så starter dagen. Så er der ligger morgenmad. Det er en bolle med lidt mørk pålægschokolade, og så et kogt æg. Det er blevet tid til at vælge fitness outfit, og jeg ved godt, hvad jeg vil have på i dag. I dag tager vi en virkelig lækker hvid sports-BH på fra XSR, og så tager vi pink shorts, og de her, de er fra Define. Love them. Så kan det kun blive en god mandag med et godt fitness outfit. Så klokken er 10:30 nu, og jeg vil egentlig bare hoppe ned i fitness. Jeg skal lige have en masse skrald med ned, og ellers så kører vi bare leg day i dag, så det er lækkert. God mandag, god måde at starte ugen på. Så ja, lad os bare komme afsted. Hjem, og jeg har lige taget mig en skyller, så det var lækkert, og nu er klokken altså 10 minutter i 1. I dag er det mandag, og jeg poster jo en video hver mandag, så jeg skal sidde og redigere mandagens video, for det har jeg faktisk ikke fået gjort endnu. Men jeg tror ikke, den tager så lang tid at redigere. Der er sådan nogle videoer, de tager sådan mega mange timer, og så er der andre, hvor man godt lige kan klare det på 2-3 timer. Det håber jeg, den her i dag er. Jeg er blevet mega frokostsulten, så jeg tænker først lige, at jeg vil lave noget frokost, og så kan jeg sætte mig ind foran min computer og work. Så er det bare lige, hvad jeg skal lave. Jeg kan lave en wrap med prosciutto og soltørrede tomater, men jeg har også sådan en her lasagne. Mega lækkert jo. Ej, den skal have 30 minutter. What? 30 minutter i ovnen, det er jeg for sulten til at vente på. Så jeg tænker lige, at jeg laver sådan en lækker wrap. Så er der lækker wrap til frokost. Prøv at se, hvad lækker den ser ud. Der er salat, så er der sådan en ostecreme, soltørrede tomater og prosciutto. Lækkert. Så nu er det egentlig bare blevet tid til, at jeg skal redigere mandagens video, så den kan komme op. Og klokken den er 13:30, så jeg har også lidt travlt. Så det vil jeg egentlig bare få gjort nu. Jeg er blevet færdig med den, og klokken er lige nu 15:30, så det tog mig præcis 2 timer. Nu skal jeg bare lige sætte den igennem, og så skal jeg gemme den, og så skal jeg uploade den på YouTube, så den kan komme ud til jer. Klokken er blevet 18. Jeg har fået uploadet min YouTube-video. Jeg har fået lavet en masse praktiske ting. Jeg skulle betale noget skat og alt muligt, så det er gjort nu. Så nu er jeg egentlig fri for i dag, og min kæreste kommer hjem her om en times tid. Han har virkelig haft en lang arbejdsdag. Wow. Så jeg tænker, at jeg vil lave noget mad, der så er klar til, når han kommer, fordi jeg er sådan ret sulten. Men nu skal I se, hvad jeg er begyndt på. Alt min makeup har jeg ned i den her skuffe, og jeg kunne seriøst ikke lukke min skuffe, fordi at, ja, det er ikke nogen hemmelighed, man får ret meget nyt ind og sådan noget der. Så skal jeg altså lige finde en
system for sådan, hvordan jeg opbevarer det hele. Det her bord, det er by the way fra IKEA. Jeg synes, det er lidt irriterende, at jeg ikke kan få det hele vejen ud. Jeg kan kun få det halvvejs ud. Men så derinde kan jeg sådan lige gemme nogle, det ved jeg ikke, andre ting. Så jeg vil altså gå igennem alle mine produkter, og så vil jeg se, hvilke jeg bruger, og tage dem fra, som jeg ikke bruger. Og så ved jeg, at mine veninder rigtig godt kan lide lige at komme forbi og rode i mine ting, og være sådan, er der noget nyt lækkert til dem? Så jeg tror bare, jeg vil sortere fra, og så vender jeg lige tilbage, og så kan I se det flotte resultat. Så fik jeg simpelthen sorteret det hele. Det er så rart. Så vi har primers og setting sprays her. Så har vi alle mine foundations, concealers, og så alle sådan bronzer og blushes liquid form. Så har vi highlighter og blushes, så har vi bronzers og puder. Alt til læberne, alle mine mascara, alle liners, både lip liner og sådan eyeliner og sådan noget der. Og så ting til min øjenbryn. Og her har jeg sådan øjenlås, ja, sådan nogle her, I ved hvad jeg mener. Eyeshadow primer og sådan noget der. Og så alle mine makeup paletter. Så det var virkelig rart, at der nu er plads, og at jeg ved, hvor tingene er. Og min kæreste også lige ringede og sagt, at han er på vej hjem. Så han er hjemme inden for 20 minutter, så jeg tænker egentlig bare, at jeg vil starte på aftensmaden. Klokken er alligevel 18.30, så jeg er mega sulten i dag. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg har virkelig set frem til, at jeg skulle lave mad. Så hvad skal vi have i dag? Jeg har tænkt mig at lave den her Tex-Mex-inspireret oksekødspasta. Mega lækkert. Jeg er i gang med at høre den her podcast, Ruts Hus. Den er faktisk meget interessant. Og så står jeg lige og laver maden. Jeg har hakket noget peberfrugt og noget forårsløg. Så er lige i gang med at koge nogle pastaer, og lige i gang med at stege noget oksekød. Så jeg tror, det her det bliver meget lækkert. Så har jeg lavet den her pasta med det her kødsovs. Det ser faktisk mega lækkert ud. Og så er det meningen, at de her forårsløg, de skal sådan ovenpå. Men jeg tror også, at han er lige ved at være her. Vi er i gang med at se afdeling Q-film, som jeg også nævnte i min sidste vlog. Så i dag, der skal vi se flaskepost fra P. Det bliver spændende. Det er bare så hyggeligt nogle gange, når man har de der dage, når man ikke skal noget om aftenen, og bare kan spise mad sammen og se film og bare hygge. Så er der mad. Se, hvor lækkert det blev. Moms. Dagens aftensmad. Så blev det tirsdag den 30. april, og i dag der bliver det faktisk bare en mega chill tirsdag. Jeg har også valgt at sove længe i dag, så jeg stod op 9:45 eller sådan noget. Jeg havde haft en lidt mærkelig nat, hvor jeg havde mega svært ved at falde i søvn. Både da jeg sådan skulle til at sove, men også hvis jeg sådan vågnede i løbet af natten, så kunne jeg ikke rigtig falde i søvn igen. Det var mega mærkeligt. Det plejer jeg nemlig ikke at døje med. Men i dag, der skal jeg jo så i fitness. I dag er det push-træning, så det er skulder, tricep og bryst. Og så får jeg besøg af min rengøringsdame i dag, som lige laver en deep clean i lejligheden. Det er så meget rart en gang imellem. Og så her senere klokken 17, der skal jeg mødes med Laura, Maria og Katrine. Og det er fordi, vi vil rigtig gerne ud at rejse, så vi skal lige holde sådan en lille rejsemøde og sådan, ja, bare lige snakke om det sådan, hvornår og sådan noget der. Så det bliver faktisk mega spændende, det glæder jeg mig til. Og lige nu er jeg bare i gang med at lave præcis den samme morgenmad, som jeg lavede i går. Jeg er i gang med at koge et æg og lige riste den her rugbrødsbolle. Min rengøringsdag kommer først klokken 1. Det vil sige, at jeg har 2,5 timer nu, hvor at jeg kan ikke så godt lide at tage fitness, når jeg har en bagkant, fordi at det kan godt være, at jeg lige pludselig vil gå på løbebåndet lidt længere eller sådan. Ja, det er om 2,5 timer, så indtil da, så tror jeg bare sådan, jeg vil chill lidt. Jeg har faktisk også fået solgt nogle ting inde på den der nye sellout-platform, der hedder Vinted. Der skal jeg lige sende nogle pakker, men det er bare lidt anderledes end de andre sellout-sider, så her får man ikke sådan en kode. Der skal man vise en QR-kode til PostNord, tror jeg. Så jeg skal lige finde ud af, hvordan jeg sender dem, men det er i hvert fald i dag, jeg godt kunne tænke mig at sende alle dem. Så det tænker jeg eventuelt, jeg kunne gøre, inden jeg tog i fitness, og så tager jeg fitness direkte efter. Men igen, det kan jeg først, når min rengøringsdame kommer. Jeg fik pakket nogle af de ting, som jeg fik solgt. Hold da op. Klokken den er blevet 12:30. Jeg blev overvejet sådan et her hårbånd. Jeg føler, at det var, altså jeg gik med det, da jeg var lille, og det er sådan lidt en vibe, føler jeg. Det er i hvert fald virkelig praktisk dejligt at få håret væk fra ansigtet. Nå, men jeg er blevet lidt frokostsulten, så jeg tænker lige, at jeg vil lave mig sådan en wrap. Sådan en, som jeg også lavede i går, fordi at der er nemlig 2 portioner af det. Så det tænker jeg lige, at jeg vil få bikset sammen. Lækkert. Nu er klokken blevet lidt i 14, og nu kan jeg komme i gang med de ting, jeg skal. Det er faktisk lidt irriterende, fordi at hun kommer altid ret for sent, og sådan, så ville jeg egentlig godt kunne nå alt det, som jeg skulle nå. Sådan i fitness og aflevere pakker og alt muligt, men det er bare sådan nu. Nu er jeg sådan lidt sent på den i løbet af mit dagsprogram. Så nu vil jeg gå ned og få afleveret dem her 2 steder. De skal både til PostNord og Dave. Og så vil jeg hoppe direkte i fitness. Og PostNord ligger ret langt for mig, men så får jeg lige nogle skridt. Det er også dejligt vejr.
Nå, det er lige en del senere nu. Jeg har været i fitness, haft en god push-træning. Så nu er jeg kommet hjem, jeg har taget en skyller. Der er blevet gjort helt rent i min lejlighed, så der er vildt flot og dufter bare af vaskemiddel. Men Katrine er også lige kommet. Hello. Og det er fordi, vi skal ned og mødes med Laura og Maria lige nu. Vi skal bare gå nu. Hvad er klokken? Den er 58. Ja, yes, det er der om 5 minutter. Jeg postede det her billede. Ikke det der. Ej, jeg faldt om. Hvor ser den her? Der var bare noget ved 2022. Alting var bare så sjovt i 2022. Yeah. Så nu hopper vi ned på Joann's. Nu har vi sat os ind et mega hyggeligt sted lige ved hovedbanegården, der hedder Joann's. Og jeg skal faktisk til event her på torsdag. Det er sådan lidt sjovt. Hvem er det med? Med dem. Nå, altså hun tager. Nå, sjovt. Så vi har lige fået et lille menukort, og vi sidder bare og venter på Laura og Maria. Yeah. Så er jeg lige kommet hjem. Det var mega hyggeligt med pigerne, og jeg har simpelthen lige købt sådan en her is nede i 7-Eleven. Det er den her Magnum Euphoria Pink Lemonade. Godmorgen, guys. Så blev det onsdag, og i dag er det 1. maj. What? Det gik lige op for mig, at sådan, what? Det er sommer om en måned. Nå, men den her dag i ugen har jeg glædet mig ekstra meget til, fordi i dag, der skal jeg simpelthen på bakken. Det er så lang tid siden, jeg var bakken. Det er sådan, jeg kan vildt ikke huske, hvornår jeg sidst har været der. Det har i hvert fald været, da jeg har været mindre. Men pigerne og jeg, altså Sille, Sarah, Angel og Aya, vi skal alle sammen på bakken i dag. Jeg kunne slet ikke stå op. Altså, klokken den er 8. Jeg snusede i en halv time. Jeg havde sat vækkeur til 7:30. Men det er jo fordi, jeg skal i fitness inden, og vi skal med et tog fra hovedbanen klokken 11, så jeg kan ikke lide at stresse, så jeg skal faktisk afsted snart. Jeg skal bare lige have noget mormor. Jeg havde lige en bolle tilbage, så det er perfekt. Og vi havde ikke flere æg, men det kan være, at jeg laver en smoothie, når jeg kommer hjem igen. Så er der lige en lille morgenmad. En lille pre-workout. Så er klokken blevet 20 minutter over 8, og der dufter bare virkelig af sommer, sådan det er virkelig dejligt. Men jeg er på vej i fitness, og i dag der er det en pool-træning. Så det er simpelthen det, der skal ske. Hjem, og klokken den er 10 minutter i 10. Jeg skal være ude døren om en time, så jeg har lige en time til at være i bad og ja, få lagt lidt makeup og lige gjort mig klar. Og så skal vi på bakken! Jeg glæder mig. Så fik jeg gjort mig klar til bakken, så her kommer der lige et outfit check. Mit outfit det ser sådan her ud. Sådan meget 1. maj, lidt sommeragtigt. Den her jakke den er fra Sarah mandeafdelingen, men jeg har købt den på loppemarkedet, så jeg ved ikke, om man kan få den længere. Så har jeg den her mega flotte trøje på, som er fra Sarah. De her bukser har jeg lige købt inde hos Sarah, mandeafdeling. Jeg synes bare, de er mega seje. De sidder virkelig godt og sådan har en god længde. Og så har jeg taget min Adidas Samba på i dag. Og så har jeg bare taget sådan en crossover net-taske. Fordi jeg tænker sådan, når man skal prøve forlystelser og sådan noget, så skal man jo lægge sin taske. Så det skulle bare være sådan praktisk et eller andet. Men den passer da også meget godt i sådan farverne, føler jeg. Så ja, så er jeg klar til bakken. Nu står vi på hovedbanen alle sammen. Tak. Jeg købte 5 muffins til os. Ej, hvor lækkert. Giv mig den. Og det er de bedste. Giv mig den. Blåbær muffins på 7. Ja. Det var dejligt. Vi kommer ud på bakken nu. Klokken den er lidt i 12, og så finder vi ud af, at de først åbner klokken 14. Det ved jeg ikke, jeg troede, det er bare, at de havde åbent. Så hvad? Det er også virkelig sent. Ja, det er ret sent at åbne, synes jeg. Så vi skal bare lige få tiden til at gå, indtil de åbner. Det kunne man godt lige have vidst, så behøvede man ikke. Vi var sådan, så tager vi det ud i god tid, så er vi derude sådan om formiddagen og sådan, Det behøvede vi så ikke engang. Men der er én ting, der er åben her, så der er sindssygt lang kø. Og sirenerne starter om 7 minutter. Det er jo 1. maj, så hver 1. maj kl. 12, så øver de der sirener. Det er lidt nøjeren, synes jeg. Også når ens telefon begynder at hyle. Det sker lige om lidt. Men hvis der var nogen, der gerne ville starte krig, så kunne de jo bare gøre det den 1. maj kl. 12, og så ville ingen vide, så kunne de Sarah, hun gjorde det. Ej, vi gør det. Hvorfor gør min det ikke? Sarah, slås, ej. Ej, hvad har du taget?
Jeg har taget en regnbue, og så har jeg taget sommerstang, og den lille af, og så hjemme bare. Sådan. Så har vi fået vores turbånd på. Vi står i kø til den der ulven, men der er ikke kommet nogen endnu. This one. Ja, jeg tør ikke. Jeg venter herude i stedet for. Jeg skal ikke bede om, for tør jeg ikke. Også fordi jeg har shorts på. Så. Vi blev lidt våde, og jeg synes, det blev våd lige i røven, så det ligner seriøst, at jeg har tisset, altså ægte. At prøve tornadoen, og vi har glemt, hvor vild den var. Jeg synes faktisk, den var lidt for vild. Den var lidt for vild til min smag. Det var sådan lidt for sygt-agtigt. Jeg spændte så meget, jeg har ondt i mine muskler. Det eneste, jeg så, det var blå himmel ud af det blå, og Angel, der sad over for os, og var sådan der. Og det gør ondt. Det var, det var sådan, hvor man fattede ikke, hvad der skete. Man blev bare svinget rundt. Men den starter også virkelig sådan voldsomt, synes jeg. Fordi så bliver du bare sådan kastet op, og så er du bare i gang. Ja, præcis. Så er klokken blevet 8:30, og jeg er hjemme igen for en mega hyggelig dag på bakken. Jeg står lige i en ny hæklet hat. Den er seriøst så flot. Der var en mega sød pige, der har hæklet to hatte til mig. Altså, de fitter seriøst sindssygt. Jeg svarer, jeg tror aldrig nogensinde, jeg har haft så flot en hæklet hat. Altså, der sidder så pænt og er så behagelig på hovedet. Jeg er obsessed. Hun er så sød. Hun har også skrevet et kort til mig her. Hun er virkelig dygtig til det her. Så hvis jeg har lyst til at tjekke hende ud, så hedder hun Yarn by Yarvin. Ej, så flot. Jeg skal lige skrive tusind tak til hende. Men jeg tænker egentlig bare lige, at jeg vil sige godnat, og så ses vi igen i morgen. Godmorgen, guys, og velkommen til torsdag den 2. maj. Jeg har haft en syg nat i nat. Jeg har virkelig været meget vågen, fordi klokken 4 om natten, der vågnede jeg, og jeg havde så meget allergi. Jeg har aldrig oplevet at have så meget allergi før. Og jeg vil ved med, det efter vores tur på bakken, så jeg kunne slet ikke være i mig selv. Altså, min hals og mund kløede seriøst så meget, og min næse var helt proppet, og jeg blev ved med at nyse. Jeg kunne ikke stoppe med at nyse. Så jeg gik op og tog en antihistaminpille. Jeg tager nogle piller, der hedder Telfast, og så ventede jeg egentlig bare, og ventede, og ventede, og ventede, og ventede, og lå bare et helvede, indtil jeg ventede på de der piller, de virkede. Og så da de virkede lidt, så kunne jeg så godt falde i søvn, men det endte med, at jeg lå vågen i en time. Så jeg var bare fuldstændig smadret. I dag skal jeg have lavet negle kl. 12, og det har jeg virkelig glædet mig til. De er virkelig vokset langt ud. De er sådan ved at være lidt nasty, og jeg hader at have lange negle, så jeg glæder mig virkelig til at få dem lavet. Og så tænkte jeg, at jeg ville tage fitness inden, men jeg var simpelthen for smadret, da jeg vågnede. Jeg tror ikke engang, jeg ville have en god træning. Så nu må jeg se, om jeg når at komme i fitness i dag, og ellers så bliver det her altså bare min rest day. Shit, man. Så jeg har fået gjort mig klar. Klokken den er lidt i 12. Jeg skal hen og have lavet negle nu. Jeg har taget min flotte bøllehat på, som jeg viste jer i går. Og den samme top, jeg havde på i går, fordi it's cute. Og så de her cotton pants fra Naked, som desværre er udsolgt
but I love them. Og så igen min Adidas Samba. Så jeg skal lige have en jakke på. Jeg fandt den her hvide jakke i en vintage. Sådan, den er mega cute, men jeg ved bare ikke lige om it's giving off this outfit. Nej. Okay, jeg tager bare den her på, som jeg også havde på i går. Det er meget cute. Jeg lavede mine flotte negle. Totalt sådan my soon summer vibe. Virkelig flotte negle. Wow. Jeg er lige kommet hjem. Klokken den er 20 minutter over 2, og jeg er så træt. Det er helt sygt. Jeg føler ikke, jeg har sovet hele natten. Så jeg har lige været nede og købe sådan en her. Jeg har faktisk aldrig smagt den her før. Jeg har aldrig været sådan en monner-type, men nogle gange har den bare virkelig reddet en, når man er ved at... Altså, hvis jeg lagde mig noget og lukkede øjnene lige nu, så var der gået 2 sekunder, så er jeg i hvert fald i søvn. Men det kan jeg ikke, fordi jeg skal til et event. Ultra peachy keen. Det smager lidt af min pre-workout, der ikke smager så godt. Ej, den er faktisk fint nok. Men jeg vil lige få lavet mig en lille frokost. Og så skal jeg som sagt til et event, og det er faktisk det der Grand Joanne, hvor jeg var sammen med Katrine, Laura og Maria her sådan for i forgårs. Fordi der er et mega fedt rooftop deroppe, så der er jeg blevet inviteret op. Jeg aner ikke, hvem der kommer, sådan jeg ved det vitterligt ikke. Men nu tager jeg lige derhen og siger hej og ser, hvad der sker, og så ved jeg ikke, hvor lang tid det bliver. Så nu skal jeg lige lave lidt mad. Så... er der frokost? Klokken er blevet 15, og nu er det tid til, at jeg skal til event. Det er meget spændende, hvad det egentlig er for noget. Men jeg har aldrig været oppe på den der rooftop, så det bliver lidt sjovt. Så lad os egentlig bare komme ud af døren. Klokken er nu 6:15, og jeg skal ned på Grillen Burger Bar. Seriøst gode burger. Der skal jeg hen med mine gymnasieveninder, det vil sige Katrine, Olli, og så var det også meningen, at Helena skulle komme, men hun er desværre blevet syg, så hun ligger syg derhjemme. God bedring, build. Vi skal derhen spise lækker burger. Jeg har virkelig glædet mig til det her. Jeg skulle bare lige have lidt lip liner på. Der var seriøst en gang, hvor jeg aldrig sådan gik med noget på læberne, og nu føler jeg seriøst ikke, at jeg kan. Altså, jeg sådan... hvad tænkte jeg på? Også fordi jeg kan bare se sådan, nogle gange, når man har full face makeup på, og så ikke noget på læberne, så ser det bare så underligt ud. Sådan, man ser helt sådan hvid ud om læberne, og det er bare sådan, man har den der lidt sådan blege læbefarve. Not gonna fuck with that. Så nu kan jeg seriøst ikke leve uden noget på læberne. Jeg forstår slet ikke, jeg har kunnet det engang. Så vi kører lige en god lip combo her. Lipgloss fra Clinique i den her flotte farve. Den hedder 02 Chiffon Pop. Og lipliner, den er fra Bobbi Brown, og den er i farven Nude. Super cute look. Altså, det er sådan 18 grader udenfor, men jeg ved ikke, hvorfor jeg sådan begyndte at fryse lidt. Så jeg tog lige sådan en let strik på. Jeg hopper bare lige i skoene. Tada. Og så tager jeg lige min nye jakke på. Den her er fra Sarah Mandeafdeling. Seriøst flot jakke. Jeg har den i en størrelse small. Prøv lige se, hvor sej den er. Altså, de her to farver passer ikke helt, det ved jeg godt. But I don't care right now. Nu skal vi bare ned til Grillen Burger Bar. Vi har alle sammen været inde og spise på Grillen Burger Bar. Det smagte sindssygt. Klasse. Virkelig foderen. Ej, og noget jeg tænkte over, det var måden, at træerne bare er sprunget ud, og jeg føler sådan, det er sket på et døgn eller et eller andet. Altså, det var som om, de bare sprang ud i går. Så nu tror jeg bare lige, vi sætter os på en café. Jeg ved, at Café 12 ligger lige derhenne, og så får vi lige et andet at drikke, fordi vi var ikke helt færdige med at være sammen. Der er Café 12 findes ikke længere. Nu hedder det The Goat, og det er grønt. Ej, what? Jeg ved ikke, den der The Goat er. Jeg føler, at Natasha Wind altid er på 12. Og nu er den bare blevet lavet om. Sommervips. Sommervips. Mm. Mm. Ej! Lad være med at fucking... prank. Hun vil bage med hende og få et chok og sådan en ting. Hvad fanden er det, hvem var det? Ham var I ikke ham. Nej, prøv at se, han er gal. Han er gal. Han er lige giftig nok. Mm. Med ham der. Så...
Så bliver det fredag den 3. maj, og min kæreste er hjemme. Kan du fortælle, hvorfor? Fordi vi skal spise morgenmad sammen. Nej, det var ikke derfor. Hun var sød og kigge på, da jeg vågnede, så jeg gad ikke rejse mig for sengen. Ja. Og jeg kan godt lide at strække den 2 timer. Jeg var lidt for sød, umiddelbart, så han kunne ikke gå. Men nu er jeg lige vågnet. Kan du ikke vente til lidt kogevand, eller jo. Der koger lige noget vand. Jeg venter lige. Så er det i gang med at koge et æg, og jeg har også lige ristet en bolle. I dag er det fredag. Yay! Så jeg har 2 møder i dag, og inden da, der vil jeg gerne lige i fitness. I går var jo min rest day, så i dag er det leg day. Det glæder jeg mig faktisk til. Jeg ved, hvilket outfit jeg skal have på. I anledning af, at jeg har nye negle, skal jeg nemlig have mine gule shorts på. Nå ja, du har ikke set mine negle. Vil du se? Hvad synes du? Søde. Tak. Noget af min kærestes navn på engelsk er Shield. Jeg kaldte ham altid Shield, da vi startede med date. Når vi er udlandet, så kalder han sig selv for Scott, fordi folk, de kan ikke sige Skjold. Men jeg siger, han skal sige Shield. Jamen det, jo, fordi det er jo dit rigtige navn. Nej, det er ikke rigtigt navn. Jo. Oversæt. Scott er heller ikke. Jeg oversætte Skjold. Ja. Du hedder ikke Scott, du hedder Shield. De tænker bare, hvordan staver man lige Scott i Danmark? S-C-O-T-T. Nej, for du hedder S-K-J-O-L-D. Nu skal jeg mad. Så er klokken blevet 9, og jeg har lige pakket min fitness-ting. Så lad os bare hoppe i fitten til en god leg workout. Den er lige nu 10:15, og jeg sidder lige og lægger lidt makeup. Sagen er den, at jeg lige skal have et møde med mine 2 samarbejdspartnere. Det er Frederik og Christine fra mit agency. Og jeg har faktisk lidt travlt. Jeg nåede lige at komme hjem og sådan tage en skylder, og så tænkte jeg, ej, jeg vil gerne lige lægge lidt makeup. Så jeg har lige lidt travlt. Så jeg vil lige få fikset mig færdig, og så skal jeg egentlig bare ud af døren. Nå, jeg er kommet i tøjet, og jeg har bare lige fået lagt en hurtig makeup. Så nu er jeg klar til møde. Jeg skal bare hen på Hotel Coco. Det var jeg faktisk også i min sidste vlog. Så lad os bare komme afsted. Så blev det lørdag den 4. maj, og i dag der er jeg stået op ret tidligt i forhold til, at det er en lørdag. Klokken er lige nu 8:15. Jeg vågnede for sådan 45 minutter siden, og så er jeg lige hoppet i et cute set fra Exercer. I dag der skal jeg nemlig prøve hot yoga for første gang, og det er et sted, der hedder Om Yoga. Jeg har været der før en gang til sådan noget hot pilates, det var så hårdt, men virkelig fedt. Og i dag har jeg sådan en active rest day. Det vil sige, at jeg skal ikke som sådan i fitness, men man skal stadig sådan forholde sig aktiv. Og så tænker jeg bare, at det kunne være sådan en cute lille aktivitet i dag. Jeg tror i hvert fald, det bliver ret sjovt at prøve. Altså, jeg har aldrig sådan før rigtig dyrket yoga. Jeg tror ikke, det er hårdt. Jeg tror mere, at den her form for yoga, det hedder hot yoga, fordi det er inde i et rum, der sådan er blevet opvarmet til sådan noget 35 grader eller sådan noget. Virkelig varmt. Og så handler det mere om udstrækning og fleksibilitet, og sådan, det har jeg virkelig brug for. Fordi en gang, der gik jeg sådan til springgymnastik, og der kunne jeg godt gå i spagat, og generelt var sådan meget mere smidig. Men nu, efter jeg blev sådan lidt en håndboldpige, så er jeg bare stiv i kroppen. Så det tror jeg bare kunne være ret rart at starte min lørdagdag på. Jeg skal lige skylle mit ansigt. Jeg vågnede igen den her nat, og jeg havde seriøst så meget allergi. Det var så forfærdeligt, og jeg vågnede seriøst 11 minutter over 4, som jeg også gjorde i forgårs nat. Og min hals, den var ved at, altså, jeg har aldrig oplevet min hals og næse og ører, de klør så meget. Det var så ubehageligt, I forstår det slet ikke. Jo, jeg med allergi forstår det nok godt, men jeg har aldrig prøvet, det var så voldsomt som det er i år. Det er vildt, som om det bliver mere og mere voldsomt for hvert år, der går for mig, og det er bare forfærdeligt, for da jeg var lille, havde jeg ikke allergi. Men min mor har også allergi, så jeg har den nok for hende.
Så jeg var oppe og tage en pille der midt om natten, vil jeg nærmest sige det var. Og så kunne jeg egentlig bare ligge i sådan lidt et helvede og vente på, at den gad at virke. Så der gik lige sådan en halv time, så kunne jeg mærke, at sådan den begyndte at virke lidt. Og så kunne jeg falde i søvn igen. Jeg tror også lige, at jeg skulle vaske mit sengebetræk. Det kan være, der ligger en masse pollen og sådan, ja. Min kæreste, han er hoppet på arbejde. Han arbejder sådan noget næsten hver dag. Jeg tror sådan cirka 6 ud af 7 dage. Men i dag skal jeg faktisk hygge mega meget. Fordi i dag, efter jeg har været til hot yoga, så cykler jeg lige ind på Frederiksberg. Fordi at der er et loppemarked, der hedder Falconer Loppemarked. Som mine to veninder har været med til at starte. Eller det er dem, der sådan ejer det, startede det. Så der vil jeg lige ind, fordi at Silja og Angel, de vil også rigtig gerne derind. Så jeg tænkte, vi kunne sådan tage derind sammen. Og så kan det være, at vi lige går lidt vintage butikker og så videre efter. Og så kl. 14, der skal jeg så i zoologisk have. Så min kæreste og jeg tager i zoologisk have med min mor og min papfar og min papbror Alfred. Og det bliver mega hyggeligt. Jeg glæder mig faktisk virkelig meget til at komme i zoologisk have. Det er ret længe siden, jeg har været der. Og så når vi har været der, så skal vi så senere ud og spise på en restaurant alle sammen. Men jeg rester lige en bolle, så jeg lige har lidt i maven. Så det bliver en rigtig god lørdag i dag, kan jeg fornemme. Nå, men nu er klokken 20:09, og min time starter her klokken 9. Det ligger faktisk lige herhenne tæt på mig, så det er virkelig luksus. Så jeg vil bare hoppe derhen, så vi kan komme til hot yoga. Klokken den er lidt over 10 nu, og jeg har været til hot yoga. Jeg føler, at man skal være sådan lidt god til yoga for sådan virkelig at nyde sådan en session. Men det var meget sjovt lige at prøve, så nu skal jeg lige have et bad, og så vender jeg tilbage. Så har jeg været i bad, og jeg skal bare lige til at lægge mig lidt make-up. Jeg skal jo hen på loppemarkedet, og så senere skal jeg mødes med min familie og Skjold i zoologisk have. Jeg tror, jeg fik sådan lidt sæbe i øjet eller sådan noget. Jeg er lidt rød. Min kæreste ringede lige til mig og fortalte noget virkelig sjovt. Så han var lige kørt ind på McDonald's for at få sig en kop kaffe. Og så havde han lige betalt i vinduet hos en pige, og så kørte han videre til det vindue, hvor han skulle få kaffen. Og det var så en dreng i vinduet, og han siger så, at hans kollega lige har fortalt, at han er kærester til en kendt influencer. Og at Skjold måtte få en gratis kaffe, hvis han kunne nævne, hvem det var, han så var kærester med. Og så var Skjold sådan, ja, det er rigtigt, jeg er kærester med Louise. Og så fik han bare sådan et kort, hvor at han stemplede alle stempler ind til den gratis kaffe, og så sagde han, her, nu får du en gratis kaffe næste gang, du kommer. Selv tak, Skjold. Så fik du lige en gratis kaffe af at være kærester med mig. Nå, men jeg har faktisk også lige sat en lille lasagne i ovnen, fordi jeg er mega sulten, og jeg ved faktisk ikke helt, hvornår jeg sådan får frokost. Den er færdig om 13 minutter. Der er altså ikke noget bedre end en helt ny beauty blender. Så er der lige god landing her. Moms. Det kan vi lige. Tidlig frokost i dag. Så er jeg klar til at tage på loppemarkedet. Jeg føler selv, at jeg ser ret stilet ud, og jeg elsker den her Yarn by Arvin. Så nu vil jeg bare hoppe ud i det gode vejr og få cyklet afsted mod Falconer Loppemarked. Vloggen kører sig ud. Blevet 20 minutter over 1. Vi endte med at være på sådan 3 forskellige loppemarkeder. De 2 sidste, I så, det var faktisk nogen, vi bare cyklede forbi, hvor vi var sådan, ej, lad os lige hoppe ind her. Nu skal I til at se, hvad jeg har købt. Fordi... jeg viser det. Jeg har købt en Saxpots læderjakke i sort. Der var en pige, der solgte den her til 3.000 kroner ved det loppemarked, der var ved Frederiksberg Rådhus. Den er i størrelsen 1, og jeg synes virkelig, at den sidder godt. Katrine har den faktisk også i beige. Den har hun på i den lookbook, vi lavede sammen her forleden. Men den sidder bare så godt, og jeg føler bare, det er perfekt her til sommer. Jeg har ikke en sort læderjakke, og jeg har sådan en PU-læderjakke, men det er bare ikke det samme som en ægte læderjakke. Jeg har faktisk aldrig haft en ægte læderjakke. Så det er den her fra Saxpots, og jeg er så glad for den. Så nu er klokken lidt i 2, og nu skal vi i zoologisk have. Det har jeg glædet mig til. Så er vi kommet til zoo. Jeg glæder mig til at se dyrene, også fordi der er den der lidt grimme, men nuttede elefantungen derinde. Det er sjovt. Han er blevet så brun af at arbejde ude de her dage. Det er så vildt.
Handsome guy. Su. Mine forældre er dernede. Minke, de kommer nu. Der sker, der kommer en hel flok ællingeunger ind. Ællingeunger. Der er bare ællinger over det hele inden. Tror du, hvis de er sultne nok, at de så spiser? Og andemoren står der, der og... Er der også en. Den hopper ind. Ja, det gør de jo. Ja, nu kommer andemoren. De ved bare ikke, hvor for, de er. Nej. Nu kommer der en der. Klokken 17:30. Vi skal hen og spise alle sammen. Og vi er alle sammen på cykler, undtagen Alfred, så han må lige tage bussen. Alfred står derovre. Så nu skal vi hen på en restaurant, der hedder Restaurant Spis. Den er faktisk mega god. Man kan få sådan lidt af det hele. Det smager sindssygt godt. Og den ligger på H.C. Ørsted's vej på Frederiksberg. Ja, jeg er kommet hjem fra en lang og en god dag, hvor jeg har virkelig lavet noget i dag. Sådan mange ting. Jeg er helt smadret nu, så nu vil jeg bare ligge mig og slappe af. Tage noget hyggetøj på. Så det tror jeg, jeg gør, og så tror jeg egentlig bare, at jeg siger, at vi ses i morgen søndag. På sidste dag i den her uge. Så blev det søndag den 5. maj. I dag er det faktisk præcis 2 år siden, at jeg mødte min kæreste for allerførste gang. Mega cute. Nå, men det er morgen, og i dag der skal der simpelthen ikke ske det store. Så jeg tænker egentlig bare at afslutte vloggen her, så kan jeg også få den redigeret. Det var meget sjovt at filme sådan hver dag i en uge. Det er sådan lidt what-agtigt, fordi jeg plejer altid at filme 1 eller 2 dage af mine uger. Men her der kommer jeg ind på en hel uge, og jeg håber selvfølgelig, at I synes, at det var lidt sjovt. Så min plan her i dag, det er faktisk bare, at jeg skal i fitness. Så skal jeg redigere den her video. Så jeg tror også, at det er okay, at jeg stopper den nu. Hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv uge 18, fordi at det her har vidderligt været uge 18, jeg har filmet i. Så vil jeg selvfølgelig like din kommentar. Hvis du ikke abonnerer på min kanal endnu, så husk at gøre det. Like den her video, hvis du godt kunne lide den. Så tusind tak, fordi du så med, og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses igen på næste mandag og i alle mine fremtidsvideoer. Hej hej!